Jeg har været til Kolding. Måske 1 time. Så hele vejen hjem til Assens. Det er 5 timer langt. Og mine krænker. Og ikke rigtig lavet noget. Jeg stod så op klokken 12 i dag eller sådan noget. Jeg skulle jo lave en video på et eller andet tidspunkt. Så det her, det bliver bare en liggende video. Mens jeg æder. Eller spiser. Eller nu siger det. Jeg spiller guitar. Og jeg vil være inden for nærmest hele dagen. Grunden det her lortevejr i Danmark. Ja. Endnu tak for en hyggelig dag lørdags. Bare et helvede at komme hjem. Ja. 2 gange i McDonald's. 5 ikke mange år siden jeg var på McDonald's. For jeg ved ikke, at jeg skulle være på McDonald's. Ja, min mor var ikke. Min far er ligeglad med alt. Næsten. Ja. Og næste uge, eller næste uge igen, om 2 uger, køber jeg Samsung Galaxy 2 eller 3. Så kan jeg tage ordentlige billeder, i stedet for hele tiden at gøre sådan her, grund af den her lortetræer med mobil. Ja, 2 sekunder. Ja, så er jeg tilbage igen. Så er det lige min iPhone 3. Jamen, ja, det kan ske. Det var lidt pinligt, men det kan slippe os alle sammen. Ja, det virker fint stadigvæk. Selvom den er fucking fedtet. Og faktisk chokolade inde. Det er klamt. Jeg kan ikke få det af eller ud. Hvad det nu hedder. Heldigvis er der ikke kommet chokolade ned i det der hul der. Det er top dollar. Yeah, top dollar. Det er egentlig, ja. Det er egentlig, og jeg er ikke engang færdig med min kæbe til at snakke så meget. Typisk mig. Jeg har det fra min far. Alle de dårlige ting har jeg fra min far. Alle de gode ting har jeg fra min mor. Bærdåren, det er bare... der fik jeg en snap fra dig her. Det var fra dig, jeg fik en snap. Og jeg er faktisk glad for, at jeg mødte dig. Fordi du er virkelig sød, pæn, smuk. Det er faktisk det samme. Smuk, det er bare bedre. Snap. Ja, jeg begynder at bruge Snapchat. Jeg ved ikke hvorfor, men det er for din skyld. Fordi du keder dig rimelig meget, tror jeg. Prøv at se, hvor smuk du er. Ja. Yeah. Det er min ekskæreste. Jeg skal til at brænde billedet. Ja. Det er min guitar. Ja, guitar og en bas.
Det er op. Jeg ved ikke, hvor jeg skal. Ui! Ej, jeg keder mig.